Hos Kydex har vi udviklet en revolutionerende ny husstandvindmølle, som sparer 90% af materialerne i forhold til et konventionelt design. Det er rigtig godt for økonomien, men også miljøet. En af de store fordele ved en vindmølle i forhold til de gængse solceller, er at de producerer strøm året rundt. Men faktisk mest om vinteren, hvor man oftest mest har brug for det. Vi har valgt at kalde vores teknologi for Tethered Wind Turbine. Og det har vi gjort, fordi at vi benytter liner til at aflaste både tårn og vinger. Linerne, eller bardunerne, som man også kan kalde dem, kan ydermere bruges til, at vi benytter et skruefundament i stedet for et klassisk betonfundament. Det gør, at vi kan installere vindmøllen meget hurtigere, men vi sparer også en masse tung beton og CO2. Hos Kydex har vi mange års erfaring med vindenergi. Vi har lavet flyvende dronevindmøller, og vi har solgt hundredvis af vores små transportable vindmøller til offentlig brug, f.eks. til camping eller til hytter, som ikke er koblet på elnettet. Vores opfindelser og innovationer tager vi med videre til TVT'en, og resultatet er markedets mest innovative vindmølle. Elnettet har i dag varierende strømpriser, som skifter time for time, og det har gjort, at der er brug for at tænke nyt. Når det blæser rigtig meget, så kan du købe billig strøm fra elnettet, lavet på de helt store vindmøller. Omvendt, når det ikke blæser så meget, så er prisen på strøm ofte dyr. Vi har lavet vores vindmølle til at dække dit behov i gennemsnitlige vindforhold. Og det betyder, at vi kan spare enormt meget på materialerne, og i sidste ende, så kan vi give dig den mest økonomisk fordelagtige vindmølle på markedet. Det er langt mere effektivt at producere strøm lokalt, hvor den skal bruges. Og med vores vindmølle kan du praktisk taget producere strømmen i din egen baghave. Der er omkring 80.000 husstande i Danmark, som kan få glæde af vores vindmølle, billig strøm og kort tilbagebetalingstid. Vi håber, I vil være med til at producere jeres egen strøm og gøre fremtiden grønnere.